Mine forventninger til den her film er, at den bliver rigtig god, og at det også bliver sjovt at lave, så vi får en god oplevelse. Lige nu går det rigtig godt. Vi er i gang med at lave scene 2 nede ved søen, hvor Alma og Alex de er i gang med at tage en vandprøve. Konflikter og diskussioner har vi som sådan ikke haft endnu. Vi har selvfølgelig været lidt uenige om tingene undervejs, men dem snakker vi om stille og roligt, og så finder vi en løsning på det. Som instruktør der skal jeg virkelig have overblikket over det hele, og jeg skal holde hovedet koldt, og det kan i nogle situationer være ret stressende. Vi startede ud med, at vi holdt tidsplanen rigtig godt og var meget glade, og vi tænkte ikke, at der rigtig kunne gå noget galt, men så kom det ind i klipperummet, og så ville de have nogle flere indstillinger, så vi er faktisk på vej ned til søen igen for at optage lidt mere. Yes, vi er på optagelse lige nu ved den sidste scene ved søen, og det går pisse godt, men som I kan se, så er de der to rigtig pressede lige nu, så kom. Det kræver helt sindssygt meget energi som instruktør at være på sættet og optage flere timer i streg. Der er hele tiden nogen, der hiver fat i dig og vil spørge dig om noget, og du er virkelig på mange timer i streg. Det sjoveste ved den her proces det har helt klart været, at man lærer en hel masse ting fra professionelle folk, som er gode til at lære fra sig. Jeg synes, det har været mega sjovt og hyggeligt på den her filmlejr. Og hvis jeg fik tilbuddet om at for eksempel at blive filminstruktør igen, så kunne jeg godt overveje at tage igen. Det har helt klart styrket sammenholdet i klassen at være afsted på den her filmlejretur. Vi får virkelig oplevet hinanden i pressede situationer og i svære situationer, og jeg tror virkelig, det kommer til at gøre en forskel, når vi kommer tilbage til skolen. Ja, sådan Kim. Det er fremragende.